Hej folkens. Så er på Minecraft.dk her. Så Surplus Minecraft. Eller også kæsser. Så spiller Minecraft. Det er langt, sådan jeg spiller med den her verden. Så jeg så. Ja, folkens, jeg har lige noget, jeg skal sige til jer. 1,8 kom ud for os. Så ja, vi spiller faktisk en hel ny verden. Nej, vi spiller ikke ind i en ny verden. Jeg tænker, nu får vi gæster. Hvad tager sig lige? Nå. Nå, er fordi jeg vil have fået sådan nogle små dimser til sig ud. Så kører vi igen. Jeg har ikke bedt den her. Folkens, jeg er nødt til at få et eller andet nom. Den er kommet til at sætte sværdeskaden på normal igen. Så lige, jeg skal lige nom. Ej, helt ærligt, jeg skulle lige tage nom, det er æble. Det var fint. Nej, så sidder jeg og spiller med den her. Det er så også lidt stationær. Men det var fordi, der ikke var plads til... Ja, jeg synes faktisk, at det så lidt spastisk ud. Jeg tror faktisk, at jeg har fået en god idé. Jeg tror, jeg har fået lidt af en god idé. Hvad skal jeg lave? Jeg ville selv tage den mosse, det var helt ærligt. Jeg skal lige tage det sådan der. Jeg vil stille den. Jeg tager det sådan der. Jeg prøver bare at stille det normalt. Folkens, den driller mig. Folkens, jeg havde den her konstant lige nu. Jeg havde en forstår, hvis bare den er kunne finde ud af at vende sig. Hvad er det der? Lyset. Ja, jeg har fortalt dem, at du ved nok, jeg er kommet ud. Er der kommet op? Hvad tror du? Jeg er kommet ud. Har du ikke kommet over på den der? Jo. Nu kan vi godt, folkens. Hvad er det der? Endelig! Nu følger jeg os et ordentligt skrivebord. Sådan der. Det er et skrivebord, jeg kan lide. Nu vil jeg sætte ulet igen. Det er lige min lille waterbucket her. Den der, folkens. Nu må jeg kun håndtaget, og så skal vi sige... Åh, kom nu. Det mener de ikke. Skønt, jeg ikke med at træne noget, så sove. Altså, jeg lavede en recipe af en stenpickaxe. Han bare en... Det er fordi, jeg ved ikke, hvorfor jeg elsker at nørde inde på den her verden. The nerding of this world.
altid er løbet tør for træ. Det er helt utroligt. Jeg overvejer faktisk at lave en anden dør til det. Nej, overvejer faktisk at lave en anden farve. Fordi både dør og hegn her. Jeg er i alle trævarianterne nu. Hvilket jeg synes er ret fedt. Jeg får så teksturen også skiftet. Ja, der er også med for rustningholder og banner. Jeg får lige at sige surprise. Surprise, motherfucker. Undskyld. Jeg vil samle uld, fordi jeg kan nemme. Jeg vender her. Altså, det er noget nyt her i denne version. Rødt forkød. Der er også med for kaniner. Du drejer bare gerne, at have den i, vel? Jeg har ikke fundet noget endnu. Bedræber du det? Nej. Ej, der var min stol, der knirkede. Nej, det var dig, der stod på fod. Okay, ja, undskyld. Jeg har pruttet hele dagen. Åh, den lugter. Det er den værste prut, jeg nogensinde har slået. Jeg gælder varm den. Så jeg bare... Vi need some more tree. Faktisk den her episode, den faktisk går på en måde gå ud på. Det handler om, at vi skal få noget birketræ, for de dør, de ser så nice ud. Og det her, de troede, går også ud på, at I skal finde, eller I skal lave en dørholder. Nej, ikke en dørholder. Alba! Ikke en dørholder! Okay. En rustningholder. Brunjebeholder, som det faktisk hedder. Tak. Og jubba. Okay. Ej, jeg er lige gået forbi, for at du er en idiot. Hej, jeg hedder 6. Sara, du er 6 år. Hun er faktisk kun 6 år. Nej, jeg er ikke. Nej, hun er 12. Det ved I godt, folkens, ikke? I ved godt, at jeg er bange. Ja, hvis nogen af jer spørger mig, når jeg lægger en ny video, så vil hun ikke få nogen gøre det. Ja. Den lagt det simpelthen lagt det ind ude, faktisk. Hvorfor? Jeg har været inde og vise dig det før. Der er der ikke nogen, der synes, at det er en channel til grin. Det ser ud til, nogen ser den. Jeg kan lige ind og kigge. Jeg vil elske at tjekke din YouTube-channel ud. Det er sgu lang tid siden, jeg er optaget. Det er faktisk bare seriøst lang tid siden. Det er også lang tid siden. Så shit. Hvis jeg døde der, ville jeg blive skide sur. Hvordan går det med den? Går det fra mig? Det højeste, jeg har, det er 3 liters. Sådan er det også. Sådan har jeg også haft det i starten, Alba. Hvordan er tjenest? Så siger jeg faktisk helt næsten ikke, der er nogen af jer, der ser. Lol. Folkene, skal I høre om det? Det var det, jeg gerne ville. En perfekt 1,8 dør. Jeg har set den. Den video, at hun spiller nu, har jeg set. Den var rigtig god. Her var skidt. Jeg fucking begynder. Crash and burn! Lol.
achievement. Ja, sådan der. Det var sådan, man lavede Birch Finskate, som det hedder. Jo, hvorfor var jeg faktisk også sætte en dør der? Men vi skal jo have lavet dør til der. Og så kan vi bruge en dør her. Jo, hvor jeg gør lidt mere ud af det her hus. Sådan der. Det er sådan der, jeg gerne vil have det. Og så vil jeg have, at der skal stå en armorstand derovre. Det kan være, at vi skal fjerne en fakkel. Fakkel. Jeg skal bare lige bruge nogle flere pinde. Så skal jeg smelte noget sten. Min hjerne er færdig. Jamen ellers er det faktisk sådan her. Den nye... Ja, ser ud. Jeg spæder mig der, okay? Jeg sad bare fjollet. Ja. Så venter vi på den her. Så kan jeg nemlig gøre. Jeg gerne vil. Så kan vi lige komme okay. Så får vi noget lækkert, måske. Det er helt vildt, men sådan. Jeg var i koncert for inden på weekend og smukkeklipperne med løben. Sådan der. En armor stand, som jeg gerne vil. Der. Fordi så kan jeg sætte min armor på. Jeg manglede bare et stykke jern, så havde jeg faktisk nok. Jeg tager en ekstra jernbokse, fordi så tror jeg, jeg kan finde ud af at pille det igen. Jeg ved ikke, hvordan. Ja, jeg tager den! Jeg skal bare bruge et stykke jern mere. Det var også lidt blacksmith her. Jeg ved ikke, hvad jeg ved det der over, det skal blive nu. Det ved jeg ikke endnu. Weirdo. Absolutely weirdo. Jeg ved ikke, om der er sådan en ny årstilæg. Hvad fanden lavede du hernede? Det. Åh, det er ikke. Ej, god. Jeg har bare noget sådan at gråle. Hvorfor man det gør, jeg bare? Jeg må til at få vende tilbage til huset, eller så vi skal til at sige bye bye. Alba, hvor mange weavers havde din andre videoer egentlig? Jeg har stadig det på 3. Ja, det. Jeg har stadig nummer 12. Ja, det gør jeg faktisk. Ja, faktisk. Nu ser vores ting faktisk rigtig nice ud. Nå ja, det var det, vi skulle bruge træ til, folkens. Det var det. Det var også vores lille stagnan. Og ja, det er fordi, jeg sagde i episode 2, at jeg var kommet til at nørse lidt herinde. Jeg ved ikke, hvor.
så jeg kunne nemlig sætte en. Sådan her. Sådan der. Og sætte den netop. I så kunne gøre sådan der, så har vi lavet stationær, folkens. Og vores lille smedje. Lol. Jeg skal lige hjælpe min lille pickaxe, så jeg kan få en splinter ny. Ja, jeg er helt smadret. Og så er der en lille pickaxe. Det er sådan en item frame med pickaxe. Jeg kan få sig en crafting table. Men det er det ikke. Der er også lige computer. Fuck, vi skal sidde og game. Vi skal lige sidde og game. Og ellers så sidder vi og gamer Max på vores stationær. Jeg håber bare, at jeg skal sætte noget deroppe, så ligner så meget den forbindelse og alt sådan så kan vi kan... Ej, det er nat! Det er alt. Okay, så kan jeg noget igen. Jeg kan lave tons af de her. Jeg kan lave 5 mere. Ja, vi laver lige 5 mere af dem her, så har vi nogen til over os. Og så fuck, så er jeg knap pinde. Sådan der. Sådan der, så laver vi lige en af alle sammen. Så kan jeg faktisk stille en ind i smeden. Nej, herinde. Det kunne være et godt sted. Sådan der, yeah. Sådan der. Dit! Det skal være mit lille armhårkammer herinde. Det skal være armorkammer. Og så tror jeg, vi løber ind og sover. Og så tror jeg, vi bare lader os slutte på episode 3. Så ligger vi lige ved at snakke i en lille blød seng. Men vi venter snart. Vi må lige... lidt minutter, folkens. Jeg skal til at stoppe nu. Så jeg kommer til at nørde lidt for meget igennem. Og jeg kan ikke gøre sådan der med. Men jeg vil også tak, fordi I er sammen med. Okay. Sig farvel, Alba. Farvel. Sig jer, folkens.